Hej hej, jeg er Benny One. Velkommen til en vlog med mit nye kamera. Jeg tænkte, at jeg lige ville fortælle jer, at jeg havde fået en ny kamera, fordi at, jeg synes, jeg trænger til en ny kamera. Og det ser måske lidt mærkeligt ud, fordi jeg kigger sådan på det, så ser jeg ud, som om jeg er sådan helt hævet eller et eller andet den stil. Og det er fordi, den har sådan en bred linse, så man kan se, at man kan få mere med i hvert fald. Men det var sådan set den eneste grund til at købe lige præcis det her kamera her. Det er et GoPro Hero 3 Black Edition. Den kan nu lave nogle optagelser som det her. Det her. Jeg er i hvert fald Benny One. Vi ses meget snart. Hej hej.